Det er en trist dag i dag. Om lidt der vedtager Folketinget et indgreb i ytringsfriheden. Og det er en skamplet i en tid, hvor demokratierne i verden bliver presset af ufrie kræfter. Når koranloven lige om lidt bliver vedtaget, så er det desværre jo et vidnesbyrd om, at regeringen og de partier, der stemmer for, er bukket under som følge af de trusler, der er oplevet imod landet. Og det er jo trusler, der kommer fra folk og lande, der ikke deler det værdisæt, som vi nu lever under. En indskrænkning af ytringsfriheden er forkert i et moderne og oplyst samfund som det danske. I et moderne og oplyst samfund som vores, der burde vi altid gå forrest og forsvare frihedsrettighederne, ikke at indskrænke dem. Men det er skammeligt nok præcis, hvad der kommer til at ske i dag. Tro ikke, at der er nogen i mit parti, der vil brænde koraner af. Det er slet ikke det, det handler om. Det handler om at stå fast på selve det fundament af frihedsrettigheder, som generationer før os har lagt, og som Danmark er bygget på. Det er et fundament, som jo igennem årtier er blevet gjort større og stærkere. Lige indtil i dag, hvor vi med et øksehug hakker et hjørne af ytringsfriheden. Ikke et hjørne, som vi selv har besluttet med hinanden, at der skal væk, men et hjørne, som fundamentalistiske, ufrie kræfter har krævet, at vi skal fjerne. Det er en falliterklæring fra regeringens side. Og hvad forestiller de sig egentlig, og også de folketingsmedlemmer, der nu kommer til at stemme for lige om lidt, hvad forestiller man sig egentlig, der vil ske nu? At når vi forbyder såkaldt utilbørlig omgang med Koranen, så vil de her ufrie kræfter bukke sig i støvet og sige tak. Love, at vi aldrig mere vil høre nogle krav fra dem om, at vi skal leve på en anden måde, end vi gør i dag, og lade os være i fred. Nej, det er der med sikkerhed, det er der ikke kommer til at ske. Man kan ikke forhandle med ondskab. Man kan ikke indgå et kompromis med terrororganisationer og terrorregimer. Der er kun død eller overlevelse. Og det overser regeringen fuldstændig i sin naivitet. Alt imens, at de sidder og jubler i Teheran. Nu står der 1-0 til islamisterne. Regeringen har brugt rigtig mange kræfter på at argumentere med Danmarks sikkerhed. Og det er jo et velkendt middel, når man skal lukke munden på kritikere, fordi det er enormt svært at argumentere imod frygt. Men ufrie muslimske kræfter, de kommer til at kræve mere og mere. Og nu ved de, at de kan koste rundt med et flertal i Folketinget. Og flertallet kommer dermed jo til at gå de ufrie kræfters ærne. Og det sikrer altså på ingen måde danskerne imod hverken terror eller særkrav. Når koranloven bliver vedtaget, så betyder det ikke blot, at vi passivt ser til, at vores frihedsrettigheder bliver udfordret. Så giver vi selv ind, og det er derfor, at jeg i dag vil advare på det kraftigste imod den her indskrænkning. For med vedtagelsen her i dag, så får islamistiske, fundamentalistiske kræfter lige præcis det ud af det, at de kan se, det kan betale sig og true os, at regeringen ikke kan se det. Det er mig ubegribeligt naivt. Vedtagelsen betyder, at nu er det voldsmandens veto, der dikterer rammerne for omfanget af vores rettigheder, og det er skamligt. Jeg er ikke i tvivl om, at der i øjeblikket er en islamistisk vækkelse, ikke bare i Danmark, men i store dele af den vestlige verden. Og hvis vi ikke står fast nu, så taber vi, og så bliver Danmark forandret for altid. Vi ser det i gaderne for øjeblikket, hvor Hamas støtter med stor voldsomhed og aggressivitet råber på jihad. Regeringen har pustet sig op og blæst til kamp imod de her demonstrationer, som vi har set. Det er en kamp, som jeg fuldstændig støtter. Problemet er bare, at regeringen på den ene side er enormt hård i sin retorik, men når det kommer til handling, så er det noget helt andet. For regeringen slår jo så op på, at man vil være hård og konsekvent sætte ind imod de her Hamas-støtter, der bifalder islamisk terror, men i virkelighedens verden,
så indfører regeringen jo nu en lovgivning, der indskrænker danskernes rettighed til at kritisere islam, altså at gå i rette med de mennesker, der går ude i gaderne. De to ting, de hænger ganske enkelt ikke sammen. Mohammed-krisen, det har formet mig, ligesom det uden tvivl har været med til at definere det Danmark, som vi kender i dag. Dengang, der stod den daværende regering fast. Dengang, der havde vi en statsminister i Anders Fogh Rasmussen og en udenrigsminister i Per Stig Møller, der stod fast på pressefriheden og som var på frihedsrettighedernes side. Betød det, at dansk erhvervsliv var presset og at nogle virksomheder oplevede boykot af deres varer i en tid? Levede vi under et pres fra terrorister? Levede vi med en forhøjet terrortrussel dengang? Ja. Ja, det gjorde vi. Men vi vandt på den lange bane. Vi viste, at vi ikke lod os presse af ufrie kræfter i Mellemøsten og herboende muslimer, der mentalt lever i Mellemøsten. Og vi bevarede i høj grad vores selvrespekt som det frie, udviklede land, vi er. Jeg har med vilje undladt at nævne mange af de uklarheder, som der ligger i lovforslaget. For eksempel det faktum, at politifolk jo nu kommer til at stå i mange vanskelige situationer om, hvorvidt de skal gribe ind eller ej. Og regeringen har sådan helt arrogant sagt, at det vil de lade være helt op til domstolene at afklare. Domstolen, som jo i øvrigt i mange år har haft problemer med netop muslimer, der ganske enkelt ikke respekterer, at selve fundamentet i vores retssystem er menneskeskabte, demokratisk vedtaget love, ikke sharia. Og de muslimer jo lige præcis i årevis har udvist foragt over for det danske retssystem ved ikke for eksempel at rejse sig for dommerne. Nu skaber vi så en retstilstand, hvor man må brænde grundloven alt det, man vil, og alle mulige andre love, men man må ikke hive så meget som en eneste side ud af Koranen. Det er da ærligt talt at sætte ild til bålet og gøre arbejdet vanskeligere for dommerne. Vi skaber desuden jo så også en retstilstand, hvor en syrisk systemkritisk flygtning eller iransk flygtning, der kommer hertil for at søge asyl i Danmark, fordi vedkommende har udvist foragt imod muslimske levevis, for eksempel ved at skænde Koranen, og derfor risikere fængsel i sit eget hjemland. Vedkommende vil få asyl i Danmark, men han eller hun vil så blive smidt i fængsel i Danmark for at gøre præcis det samme. Det vil da blandt ufrie kræfter blive opfattet som præcis det, det er, nemlig et knæfald for islam. Der er definerende øjeblikke i et land. Mohammed-krisen, det var en af dem. Dengang der havde vi som sagt Anders Fogh Rasmussen, der stod på en rigtig side af friheden. Samarbejdspolitikken under 2. verdenskrig, det var en anden definerende øjeblik. Dengang stod den daværende danske regering på den forkerte side. Man troede nøjagtigt som nu, at man kunne forhandle og indgå et kompromis med ondskaben. Det kan man ikke. I 1943 der gjorde danskerne op med samarbejdspolitikken. Her 80 år for opgøret med samarbejdspolitikken, der begår den nuværende regering præcis den samme fejl, som man gjorde i 1940. Man tror, at man kan indgå et kompromis med ufriheden. Det kan man ikke. Da regeringen i sommer fremlagde deres planer om indgrebet med i ytringsfriheden, der skubbede udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen behændigt svenskerne foran sig. Han sagde, at Sverige nu også ville begrænse ytringsfriheden, og derfor så hastede det, at vi gjorde det samme. Gjorde vi ikke det, så vil vi sætte os selv i en situation, hvor vi vil tiltrække os meget stor opmærksomhed fra terrorister, og derfor så vil terrorrisikoen her i Danmark stige. Det er bare ikke rigtigt, for der er intet, der tyder på, at svenskerne griber ind. Det er endda selv om, at det jo betyder, at det kan blive sværere for dem at blive optaget i NATO. Tænk sig engang, vi skaber nu en situation, hvor Sverige har overhalet Danmark i at stå fast på principperne. Tænk, at svenskerne står fast på frihedsrettighederne, mens den danske regering i høj grad bøjer sig for voldsmandens veto. Hvis alle her i Folketinget i dag stemte over deres overbevisning, så vil det her indgreb over for ytringsfriheden ikke blive vedtaget. Jeg ved, at der sidder flere i salen i dag, som ikke stemmer efter deres egen overbevisning, men stemmer for loven, fordi de er medlem af et af regeringspartierne. Det betyder, at når loven lige om lidt bliver vedtaget, så sker det uden at der er et reelt flertal for det. Det er på alle måder trist. Det er heller ikke demokratisk, og det er jo i øvrigt også imod det, vi selv skriver under på, når vi skriver under på grundloven. Tænk,
at vi lige om lidt indskrænker ytringsfriheden på den baggrund, det vil historien dømme os hårdt for og med god grund. Danmarksdemokraterne stemmer imod lovforslaget.